frem på gaden og skyndte mig forbi. En af rendestenens helte, men holder på facaden, vil helst være fri. For tænk om hjertet nu skulle smelte. Han er en af dem, man siger, der mangler karakter. Han kunne da tage sig et job, men gider vel ikke. Hvad er det dog, der sker? Det er løgn. Er vi ikke kommet længere endnu? Det er en anden, vi har brug for at bruge hele tiden, ja. Det er løgn. Har vi virkelig mere nok i os selv? Det er som om vi kun kan sige farvel hele tiden, ja. Der er folk, der bliver dernede og aldrig kommer op. De blev født med svage sjæle. Historien er en anden, hvis vi kunne lukke op og give dem chancen for at fortælle. Tænk at gå og føle sig til overs og forkert og mærke omkring dig, at luften er kold. Det hele bliver så svært. Det er løgn. Er vi ikke kommet længere endnu? Det er en anden, vi har brug for at bruge hele tiden, ja. Det hele virker som en drøm, men er haft om natten. Og lige pludselig kan man se. Det er løgn. Er vi ikke kommet længere endnu? Det er en anden, vi har brug for at bruge hele tiden. Hele tiden, ja, yeah. Det er løgn. Har vi virkelig mere nok i os selv? Det er som om vi kun kan sige farvel hele tiden.